Nå, jeg vil lige vise jer en ting mere. Noget af det tilbehør, jeg har købt også, det var u. Det er sådan en holder her. Den kommer faktisk i to størrelser. En til sådan standard, og en til små pinde. Den kan nemlig også tegne. Eller man kan sætte den til at tegne. Du kan sætte en blyant, en tus, en, ja, hvad du kan få ned her. Og få den til at holde på det. Man kan se her, der er ligesom sådan en standard position. Den går ned her, jeg ved ikke om I kan se det. Men man kan simpelthen løfte op her i den grå ring. Og så dreje. Så kan I se, så kommer der sådan nogle små arme ud. Så klemmer den om den blyant eller tus eller kuglepen eller hvad det er, man sætter ind i den. Man vil have den til at tegne med. Så jeg tænker, at I vil vise jer, hvordan man... man gør det. Så der er den her holder med, som man skal bruge. Og man kan ligesom lige se, der er plads til, at man kan lægge et papir ind. Så nu prøver vi lige at se. Tager vi et stykke papir her. Og en tus eller kuglepen. Sætter man den ned i her, sådan så den rør. Og så løfter man simpelthen op. Og drejer. Sådan der. Så kan jeg se. Så kan du løfte den ud, og den kan tegne. Og den her, det er simpelthen sådan, ja, det er jo så afstandsmåleren, så du kan se alt efter, hvor tyk papir det er. Hvis det nu er karton eller noget andet, du skærer på, eller tegner på, så skal det være en anden højde jo. Så, men her kan man i hvert fald se, at det passer. Så skal vi have sat den ind. I stedet for kniven herovre. Og det er simpelthen så simpelt som at trække op. Kniven ud. Og man tager sin blyant her. Ned med den. Og låser den. Nu vil jeg lige gøre et stykke papir klar. Så skal vi lige prøve at have den til at tegne en gang. Så jeg har simpelthen lagt det her hjerte i, vi skar ud tidligere. Pennen står der, og vi skal over have valgt, hvad vi skal have skrevet eller tegnet. Så vi går ind, jeg tænker, at vi tager en tekst og får den til at skrive. Og kan vi se, vi tager family. Jeg ved ikke, hvor stor hjertet det er, når vi får... ligesom scannet papiret, så nu tager vi bare standardstørrelsen her og siger sæt, og så får vi simpelthen lige scannet, så vi ved, hvor meget plads vi har at gøre godt med. Og der vi kører. Så kan vi se her, det fylder for meget, så vi skal ind og have redigeret i størrelsen en gang. Og det gør vi her. Så kan vi se, kan vi lige trække den på plads en gang. Det kan godt være lidt større måske. Så trykker vi OK. Og OK. Så kan I simpelthen se her, hvordan det kommer til at stå. Vi trykker OK igen. Og nu skal vi have den til at tegne. Simpelthen et hjerte her,
med en tekst på. Det er smart. Man kan jo lægge til og fra kort i Manila-kort og få skrevet alt muligt på. Ja, der er ikke rigtig grænser for, hvad man kan få den til at skrive på og med, tror jeg. Så længe du kan få det placeret i Holland.